Forslag til Inatsisartut-beslutning om, at Naalakkersuisut pålægges at ændre Landstingslov nr. 7 af 11. april 2003 om ligestilling af mænd og kvinder. Således at der ved udpegning til bestyrelser, repræsentantskaber eller tilsvarende kollektiv ledelse sikres en ligelig fordeling af mænd og kvinder blandt de af Naalakkersuisut udpegede. At sikre kvinder indflydelse i bestyrelser, det er en del af IA's ligestillingsindsats, og det ønsker vi, fordi at det er det oplagte at gøre. Hej. Hvad så? Lovens formål er at sikre, at mænd og kvinder har lige indflydelse og lige muligheder i alle samfundets funktioner. Det er en naturlig følge af, at Grønland er et demokrati, hvor alle borgere bør have de samme muligheder og nyde den samme respekt. Altså gamle uvaner betyder, at kvinder ikke er repræsenteret i bestyrelser på samme måde som mænd. Og den uvane skal vi have brudt, og erfaringen har vist, at det sker ikke af sig selv. Der er nødt til at blive lovgivet. Og der er nødt til at blive lovgivet, fordi at der er masser af kompetente kvinder at tage af. Så det virker ikke logisk for os, at vi ikke bruger de kvinder og deres kompetencer i samfundet. Altså modargumentet er jo også, at der er erfaring. Altså der er for få kvinder med erfaring. Hvad siger du til det? Så siger jeg, at leder man ikke godt nok. Alle starter et sted, og man kan sige, at de erfarne ældre mænd, der sidder i bestyrelsen, er jo også startet et sted. Så det handler jo dels om at skabe nogle programmer, for eksempel, hvor man tager unge ind, både mænd og kvinder, og giver dem den erfaring. I forbindelse med forberedelsen af dette forslag har jeg gennemgået kønsfordelingen i de offentlige aktieselskabers direktioner og bestyrelser igennem 25 år. 6 ud af 15 af vores aktieselskaber har været 10 år eller mere om at få et kvindeligt bestyrelsesmedlem. Et enkelt aktieselskab har endnu ikke haft et kvindeligt bestyrelsesmedlem trods 12 års eksistens. I dag udgør kvinder blot 25% af de helt eller delvist offentligt ejede aktieselskabers bestyrelsesmedlemmer. Ser man på kvinders andel af direktørposter og ledelsesposter i de samme virksomheder, er tallet endnu lavere. Der er kun én kvindelig direktør og kun omkring 15% kvindelige ledere. De andre lande, der har haft den her lov, og de har jo gået ind og sat procenter på typiskvis, de har haft en markant fremgang af kvinder i ledelse, og i dag sætter der slet ikke spørgsmålstegn ved det. Norge, Island, Tyskland taler om det, Spanien barsler med et forslag, Frankrig gør det samme. Det her er jo ikke noget, der kun sker isoleret i Grønland. Det er noget, man globalt taler om som en nødvendig del af at sikre sig og gøre sig stærke forhold til de kommende års vækst i virksomheder.